Dejligt at sidde her. Det lugter lidt af krimimassen, men det er ikke krimimassen. Men vi har jo taget alle forholdsregler, og derfor sidder I med afstand og kan spritte af og kan blive vejledt i, hvordan vi gør det her. Og så gider vi ikke snakke mere om det i dag. Var det dejligt at se jer. Og ikke mindst var det dejligt at se dig, Katrine. Velkommen til Horsens. Tak. Velkommen hjem. Og vi skal snakke lidt om Isola og se, hvor smuk en bog, der står her. Og jeg ved, at nogle af jer, den jyske krimimafia, er her også i dag. I har også fået den, men det er jo ikke alle. Og se, hvad jeg har på. Og det kan være, der kommer en konkurrence senere, hvor man måske kan være så heldig at vinde sådan en t-shirt. Og en bog. Og en bog. Og en kop. Altså, hvis man skulle være interesseret i den. Ja, ja. Ja. Det kunne godt være det også. Den må sige at være vigtigst. Isola. Katrine. Ja. Hvorfor hedder den Isola? Bogen hedder Isola. Ej, kender I typen, der venter til et sekund, inden hun skal ind og tale med at tage den der gajol? Det kan vi så sidde og hygge os med det. Undskyld. Isola kommer af latin og betyder oprindeligt ø. Det gør det så på italiensk i dag, fordi latin så bevægede sig, så blev det til insula. Men på det, der hedder vulgær latin, betyder, vulgær latin. Ja, og italiensk, der betyder isola ø. Ordet isolation kommer af det samme ord. Mm-hmm. Meget naturligt. Man er isoleret, man er alene. Og bogen har et hovedtema, som er ensomhed. Så er der også en tredje grund til, at bogen hedder Isola, men den skal man læse bogen for at få klar. Ja, ensomhed er jo noget af det. Du har valgt at flytte handlingen til Bornholm, og vi skal ikke plot spoile for de af, der ikke har læst den. Så det, men vi kan godt snakke lidt om stedet, fordi noget af det, som har læst Katrines andre bøger, det går jeg ud fra, at I har, ved, det handler meget om København, og man ved præcis, hvor Esther bor, og man kan følge i sporene både Annette og Jeppe. Men nu synes du ligesom, det skal foregå på Bornholm. Ja, altså det med fare for at lyde sådan meget blaseret, så er det ikke så meget noget, jeg selv har valgt, som noget, der ligesom har valgt mig. Sådan føles det meget, fordi når man skriver, så skriver man jo det, der falder en ind. Jeg bliver rigtig tit spurgt, hvad inspirerer dig til at skrive? Og det, så svarer jeg altså, det aner jeg simpelthen ikke. Altså jeg ved det ikke, fordi man får jo bare, der er noget, der præsenterer sig for en. Og hvad lige er der inspireret? Jeg kan jo gå på masser af kunstudstillinger, uden at få nogle idéer. Men så kan jeg måske se en bus, der kører forbi med en mand, der sidder lige der. Og han har sådan en vindjakke lynet på en bestemt måde, og så kigger han ud, lige da han kører forbi. Og så, bum, så kommer der en idé. Ja. Og det er så svært at forudsige, hvor det kommer fra. Men man kan sige Bornholm. Jeg er kommet på Bornholm i mange, mange år. Mm. Og mange år. Seks. Flot. Men de seneste år af min familie og jeg har vi holdt ferie på Bornholm. Faktisk både sommer og vinter. Og er blevet sådan genforelsket i øen. Jeg kom der lidt som barn på koloni, som mange andre. Og derfor 6-7 år siden, tror jeg, der fik vi den idé at tage tilbage. Og er blevet fuldstændig komplet forelsket i Bornholm. Og det der er med Bornholm, der er noget fascinerende ø, fordi det er et afgrænset af hav. Det er isoleret på en eller anden måde. Du kan ikke bare lige tage toget eller bussen et eller andet sted hen. Der er ikke den der bevægelsesfrihed. Og så er Bornholm kontrasternes ø. Altså den indeholder ligesom alt, hvad der er i Danmark, men på et meget, meget lille areal. Mm. Alt, hvad der er bedst og værst. Og er der ikke en, der lige gider prikke hende? Der er i gang med til med et, tror jeg, opkald. Men alt, hvad der er bedst og værst på ekstremt lidt plads. Så alt det der, som vi sommergæster møder, som er idyl og skønhed og gastronomi og smuk natur, det har jo også en enorm skyggeside. Altså der er jo også en social slagside på Bornholm, og en masse sådan sociale problemer, som vi måske ikke nødvendigvis ser lige med det første, men som man måske godt fornemmer under den her vilde natur og klipperne og så videre. Og det er jo også, jeg er jo langt fra den første krimiforfatter, der skriver om Bornholm, desværre. Det jeg gerne har fået på, men det kan jeg jo desværre ikke. Og der har faktisk været nogle læsere, der var sådan lidt, ej, hvorfor lige Bornholm?
der har Jussi været, og Sara, og hvorfor kan du ikke skrive om et andet sted? Men igen, man er ligesom nødt til at skrive om det, der taler til en. Mm. Og det, der skete med Bornholm, var, at jeg har faktisk samlet på sådan nogle små brudstykker derovre fra i flere år, og tænkt, ej, det der, der er noget i det, men jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge det til. Og for jer er jeg, der kender den bog, jeg har skrevet, der hedder Glasvinge, I har måske også hørt, at titlen til den bog faktisk kommer fra Bornholm. Så jeg har ligesom sådan gået længere og kredset om det. Og det, der så skete sidste sommer, da vi var derovre, var, at vi var henne på et savværk. Og vi var der, fordi min mand, han er madnørd, og det her savværk fremstiller nogle spejlskårne egetræstallerkener, som han var meget interesseret i. Ja. Og jeg kan lige så godt afsløre, at jeg var ret meget mindre interesseret i de her tallerkener, så mens han stod og nørdede igennem med dem, der gik jeg en tur rundt på savværket og kom ind i en gammel hal. Ikke den, de bruger sådan den moderne savværkshal, men en ældre savværkshal, hvor der står det, der hedder en gammel bloksæv. Og den her bloksæv er fra savværkets oprindelse, den er sådan fra midten af 1800-tallet, men er stadig i brug. Og for jer, der ikke lige ved, hvad en bloksæv er, det gjorde jeg ikke selv, så er det en topborden, vandret hængende, gigantisk klinge, som er fremstillet til, at man kan tage et helt træ. Du ser bare til, hvis jeg skal... Ja, altså, jeg får helt svedig her nu. Altså, vi tager et helt træstamme. Jeg prøver efter bedste evne at vise, og køre den hen imod klingen. Altså simpelthen, den ligger på et eller andet spil, og så hen imod klingen, og så saver man simpelthen planker på langs af træet. Og jeg stod og kiggede på den der støde gamle bloksæv, og så spurgte jeg ejeren, som var, han var heller ikke interesseret i de spejlgrunde tallerkener, så ejeren af savværket, han gik med mig, og så sagde jeg, hvordan, altså virker den sted? Og sagde han, ja, jeg skar på den i morges. Vil du se den tændt? Jo, tak da. og så gik han hen og satte spillet i gang, og det var sådan rigtig gamle spoler og træk og det ene. Og det lød som sådan en lokomotiv, altså virkelig sådan en tung maskinelyd. Og så gik den der klinge i gang. Og det, der så skete, og igen, det var ikke noget, jeg valgte. Og jer, der har læst mine bøger, ved også, at jeg skriver jo faktisk egentlig ikke specielt brutalt. Altså, for jeg nu? Jamen, det gør jeg faktisk ikke. Altså, det synes jeg godt, jeg tør tage på mig. At jeg er ikke sådan en, der... Jeg er ikke fuldt sådan en, der er helt vild med at udpensle vold og brutalitet. Jeg synes, det interesserer mig ikke så meget. Men... Da jeg stod der og så på den her bloksæv og hørte den der lyd, så skete der det magiske, som jeg ved fra mange af mine kolleger, at det, der ligesom sætter handlingen i gang. Jeg havde en åbningsscene. Jeg kunne simpelthen mærke, her begynder fortællingen. Og der var jeg jo simpelthen på Bornholm. Ja. Og så rullede bolden. Så det var simpelthen ikke min skyld. Det var din mands egentlig. Så. Det var egentlig min mands. Ja. Ja. Og så kan man sige igen, jeg har gået længe og kredset om det her tema. Fordi det er en tematik, som optager mig. Og som udgangspunkt, så skal man jo skrive om lidt af opsejring. Og jeg tænker altid ret tematisk, når jeg går i gang med en fortælling. Det er vigtigt for mig at skrive om noget, som betyder noget for mig. Og så kommer der plot ovenpå og krimilag og alt det her. Det skal jo helst ende med at være en rigtig spændende bog og en underholdende bog. Men det er også rigtig vigtigt for mig, at det er en vedkommende bog. Og det forhåbentlig også bliver en bog, som I som læsere kan mærke noget ved, når I læser. Forhåbentlig mere, altså det er i hvert fald min ambition, endnu mere en spænding. At der ligesom også er noget, der sådan på en eller anden måde fører til eftertanke. Og det kan der kun være, hvis jeg skriver om noget, der virkelig berører mig. Og det her med ensomhed er et vigtigt tema, synes jeg. Ja, og faktisk for alle dine hovedpersoner, hvis man kan sige, at der er alle tre, ikke? På hver sin måde. Ja. Ja, og i virkeligheden måske faktisk for alle karaktererne i bogen, får en eller anden form for berøring med det her ensomhedstema. Og man kan sige, at med ensomhed, i virkeligheden så skriver jeg jo om ensomhed, fordi ensomhed for mig er det mest skræmmende, der findes overhovedet. Og ensomhed er ikke det samme som at være alene. Det kan det være. Der er tit et sammenfald. Men ensomhed er jo en følelse, en grundfølelse, som kan opstå inde i en. Også samtidig midt i en forsamling, eller midt i et lykkeligt ægteskab, eller, som handler om frygten for at stå alene, og frygten for, altså alene, du ved, i tilværelsen. Ikke at have nogen forankring i tilværelsen. Og i virkeligheden også at se døden i øjnene. Og hvis der ikke er noget, der er altså, mere skræmmende end det, eller hvis der er noget, der er mere skræmmende end det, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. For mig er det den følelse, som jeg tror, vi alle sammen kender. Altså nu postulerer jeg det, men
Men sådan som jeg ser det, så er ensomhed noget, der bor i os alle sammen. Latent, og som blusser op i perioder. Og så kan det have en eller anden hat på, der hedder stress, eller det kan være i, som sorg efter, man har mistet en pårørende. Ja. Men den der følelse af ikke at høre til, ikke at have nogle relationer, som binder en fast i tilværelsen for alvor, den kan ramme os alle sammen. Jeg har i hvert fald oplevet den flere gange, den blusser op en gang imellem. Og når jeg er der, så tænker jeg, at der er simpelthen ikke, der er ikke det, jeg ikke ville kunne finde på at gøre i den tilstand. Det lyder meget farligt. Ja. Men jeg skræmmer dig lige der. Men jeg synes faktisk, at det netop er et afsæt for, altså den desperation, det kan føre til, kunne måske også godt føre videre til noget, hvor man ender ved en bloksav på Bornholm. Hvem ved? Ja. Nu der er lidt nogle voldsomme scener i den her bog. Det synes jeg. Det er måske bare min hjerne. Jeg tror, jeg skal hjem og læse en gang til, for det er sikkert bare min hjerne, tænker jeg. Men noget af det, som du får fanget rigtig fint i den her også, er netop den der ensomhed og den melankoli, der kommer over bogen, når man læser den. Mm. Og den eftertænksomhed. Så jeg tænker, hvordan får du fra det der, nu skal jeg bare læse videre, hvad sker der så? Til altså at komme ind i, du, altså som læser kommer man jo ind hos Kørner og Werner og Esther. Mm. Altså helt ind i dem og føler deres det er jeg glad for, du siger. Ensomhed, ja. Som er forskellig. Fordi Esther har helt klart en ensomhed, som er mere sorg for. Nej, end noget andet. Nej. Ja, men ja. Hvordan, altså når du så står der og får ideen til, her er åbningsscenen, det er lidt noget voldsomt noget. Til så det der med at komme helt ind i ensomheden, melankolien, sorgen hos. Men det er jo simpelthen fordi, at bøger er jo på en eller anden måde et symfoniorkester. Ikke? Og der skal både være tempoet og paukerne, der ligesom driver fortællingen frem. Men der skal også være violinerne, som rører ved følelserne, og harpen, som er poesien og sådan noget. Altså det hele hører jo med, og man skal, det er forskellige instrumenter, der ligesom er fremtrædende på hver sit tidspunkt. Kan man høre, at jeg har været danser? Jeg synes, det er også fint bøger, ligesom et symfoniorkester. Ja, nej, men det er det virkelig. Ja. Altså, og det hele hører jo med. Og det er jo også derfor, at jeg kan godt blive forbandet, og det tør jeg godt at sige i det her selskab, fordi jeg ved, at vi der sidder her, vi har det til fælles, at vi elsker den her genre, ellers ville vi ikke sidde her i dag. Og jeg kan godt blive forbandet over dem, der tror, at krimi kun er pauker. Det er simpelthen, fordi I ikke har læst dem. Altså, det passer simpelthen ikke. Jo, der er der nogen af dem, der kun er det der. Men det er forsvindende få gode krimier, dem er der altså en del af. De har jo hele partituret og spiller på forskellige instrumenter, har alle mulige forskellige klange, som man tager med sig. Det kan virkelig være god litteratur. Jeg synes selv, jeg har vokset op med netop krimi, som bare kunne spille på alle de der tangenter, og krimier, som har taget bolig i mig, altså som er blevet en del af mig, og som er bøger, jeg stadig refererer til, som værende sådan milepæle, litterære milepæle i mit liv. Så jeg kan godt blive sådan lidt forbandet over, at man tænker, jamen, det er bare spænding. Ja, det er bare en krimi. Ja, det er bare en krimi. Ja, så skriv en selv. Det tror jeg godt, vi ved, det ikke er så nemt. Og jeg vil give dig helt ret. Der er ikke ret mange pauker-krimier i Danmark i hvert fald. Jeg synes, der er ret mange flere instrumenter i vores krimier end det. Ja. Men stadigvæk, hvordan... Altså, er det fordi... Altså, vi kender hovedpersonerne ret godt efterhånden og holder af dem, men du kender dem jo rigtig godt. De følger dig jo hele tiden, tænker jeg, uanset hvor du går og står, altså, hvor du er med. Ja. Altså, du har dem vel i rygsækken hele tiden, men altså, jeg blev, jeg må sige, jeg blev meget berørt og fik tårer i øjnene, og det er ikke bare noget, jeg siger, fordi så bliver Katrine glad, men det fik jeg, og ondt i maven. Fordi, og det er ikke nogen hemmelighed, jeg holder helt vildt meget af Esther, og det har jeg gjort lige fra starten. Jeg synes, hun er fantastisk, en fantastisk kvinde. Men jeg synes, det er så imponerende, når krimiforfattere kan skrive, eller forfattere, nu snakker jeg næsten kun med krimiforfattere, hvordan de kan skrive følelserne frem. Hvordan, altså, tænker I, ej, nu skriver jeg lige det her, så er jeg sikker på, at lige da hun sidder og græder lidt. Nej, fordi hvis jeg tænkte det, så ville du ikke begynde. Nej. Så ville du ikke virke. Nej, altså, og det er netop det, jeg mener med, at jeg er nødt til at skrive noget, som jeg rent faktisk selv går op i, og som betyder noget for mig. Fordi hvis jeg føler for det, så er der en... Altså,
heldigvis så kan man jo også læse sådan en bog og alle bøger på mange forskellige måder. Man kan ligesom vælge som læser, eller alt afhængig af, hvordan man er som menneske, så kan man synke ned i forskellige lag. Og der er jo nogen, der læser en bog og siger, den var bare spændende. De hørte kun pakkerne. Ja. Men pakkerne var også fede, og det var jo dejligt. Og så er der andre, der netop synker ligesom dybere ned i lagene og mærker alle strømmene. Og der kan man sige, at jeg, når jeg skriver den, jeg hører alle instrumenterne, fordi jeg er ligesom også mig, der sætter dem i gang. Og det her tør jeg ikke at sige vidt og bredt, men det siger jeg til jer nu. Der var slutningen af den bog, da jeg skrev den, og jeg vidste jo, hvad der kom. Jeg vidste, hvad det var, jeg var i gang med at skrive mig hen imod. Og da jeg nåede til den og skrev den, så græd jeg som pisket. Og det er jo ikke noget, altså det, jeg ved godt, det lyder sådan mega sådan, det var så rørende, men det var rørende. Ja. Og det var rørende, fordi det betyder noget for mig. Og jeg kan jo kun håbe, at det så også rører dem, der læser det. Det kan jeg ikke styre, men det var simpelthen så, det var også meget rørende for mig. Ja, og det er faktisk lidt pinligt ringer, men det er, ja. Jamen, jeg græder også i går til Den Vildeste Danser, så jeg er med på her. Jeg græder hver gang, jeg ser Masterchef Australia, fordi de er så søde. Ej, skal I se. Ej, de går så meget op i det. Gud, nå. Nå, det fjernsynet kan også noget, jeg føler sig. Men nu hvor du siger, at du vidste, hvad, altså da du sad og skrev det sidste, vidste du godt, hvad det var, det skulle være. Men har du vidst det hele tiden? Nej. Altså har du, ved du, når du står på soveværelset, ved du så, nej, hvad det skal blive til for en bog? Hvad vej de går? Altså eller? Jeg vil sige, jeg har det, for en del år siden, der rejste min mand og jeg jorden rundt, mens vi stadig var kærester og ikke havde fået børn endnu. Og der gjorde vi det, at vi lavede nogle fikspunkter. Og vi havde sådan nogle ting undervejs, som vi vidste, at det her ville vi gerne prøve. Og vi skal nå til Sydney til nytårsaften, og vi kunne godt tænke os at køre i den her slags campervan. Og alt, hvad der ellers var, det var så åbent. Og det er på samme måde, når jeg skriver, at jeg har de her fikspunkter, jeg kender åbningsscenen, og jeg ved også, hvad jeg skriver mig hen imod. Og undervejs er der også nogle fikspunkter, og resten, det bliver til, mens jeg skriver. Ja. Så det er sådan en god blanding. Altså, det er jo plot styret litteratur, og derfor er jeg også nødt til at have greb om plottet, ellers så bliver det løst for jer. Men jeg kan ikke lide at styre det for meget. Det skal jeg også leve og ånde, fordi hvis jeg styrer det for meget, så vil jeg ikke sidde og græde til sidst. Nej. Det kan jeg godt lide. Jeg vil godt nå derhen, hvor jeg føler, at det trækker vejret og lever. Og så giver det også mening. Ja. Men gør det nogle gange noget, som overrasker? Hele tiden. Der er jo nogen, ja. Hele tiden. Det er så mærkeligt, ikke? Altså, man tænker, hvordan? Men ved du hvad? Det er jo fordi, at jeg ikke er klar over, jeg er ikke fuldstændig 100% bevidst om hver scene, inden jeg skriver den. Og derfor så kan jeg godt blive overrasket over, at jeg lige får skrevet over i en anden retning. Og så kan det godt lidt føles som om, at Jeppe, den stedige idiot, han ikke gør, som der bliver sjovt. Ja. Og selvfølgelig handler det mere om, at når jeg skriver det, så bliver det lidt noget andet, og så bevæger scenen sig i en anden retning. Men når jeg sidder med det, så har jeg det samtidig som om, at så får jeg sådan flashbacks til, da jeg instruerede skuespillere, og der engang man bare var en eller anden mega stedig skuespiller, som bare ikke gør, som jeg sagde, du ved, og gik den anden vej, ja. Og jeg har jo sagt Henning Jensen, at du skal stå. Ja. Så får jeg sådan en flashback til det, ikke? Men altså, det er jo simpelthen bare noget, jeg har jo kolleger, som ved præcis, hvad der skal ske. Altså, de har alle scenerne på plads i deres hoved, inden de skriver det første ord. Og sådan er jeg bare ikke. Altså, der er bare ret meget af bogen, der bliver til, mens jeg skriver den. Og derfor så flytter det så også en del. Men lige den her slutning kendte jeg. Ja. Den vidste jeg godt. Jeg skal lige tilføje, nu har Katrine på et tidligere tidspunkt sagt, at hun faktisk, der er mest af hende i Jeppe. Stedig ret. Ja, men altså, ja. Det. Han er også en flot fyr. Det gør det. Ej, jeg kan godt, altså jeg kan sagtens identificere mig med ham, jeg kan fandme også blive irriteret på. Ja. Altså, jeg siger ikke, at han nødvendigvis repræsenterer det bedste af mig. Jeg kan bare genkende meget af mig selv i ham. Og det kan din mand sikkert også, og tænker jeg. Ja. Det var ikke helt styr. Nu tror jeg faktisk snart, vores tid er slut. Ja. Vi skal lige snakke om, Katrine, det her det er femte del. Ja. Hvor mange kommer der i serien? Ja. Jamen, det er jo det. Det er jo også en af grundene til, at jeg tude. Altså, det er jo simpelthen den sidste, den der. Den foreløbige sidste.
det er jeg har simpelthen altid insisteret på at skrive en bog ad gangen, fordi prøv at høre, jeg elsker de her mennesker, det gør jeg, og jeg elsker at skrive om dem, og jeg har en fornemmelse af, at I tager godt imod dem, jeg får mange dejlige tilbagemeldinger, og sådan skal det blive ved. Inden for teaterverdenen, der taler man om en mekanisme, der hedder, at man regner den ud. Og det er noget, man bruger meget i revy, for eksempel, og musicals. Der er sådan nogle greb, der er sådan nogle trick, der virker. Og når man ligesom har fundet frem til dem, så bliver man bare ved med at gentage. Og så skifter man scenografien ud og tager en ny kjole på, i år kjolen blå. Men man gør i princippet det samme. Tanken om at skrive bøger på den måde, jeg har for simpelthen lyst til at skyde mig selv i hovedet. Altså, undskyld, det var lidt voldsomt tanke. men det, jeg bliver så trist ved den tanke. Det skal være lige sjovt og vidunderligt og skægt at gå til. Og jeg kan simpelthen mærke, at for nu indtil videre, er der en cyklus, der er sluttet med den her bog. Og derfor så ved jeg, at nu holder jeg en pause fra Kørner og Werner et stykke tid. Det er første gang, jeg siger det højt. Det og jeg så lige sådan 8 måneder lavet en Det er lidt angstprovokerende for mig, men der er simpelthen nogle andre historier, der trænger sig på. Ja. Så ja, det er ikke, fordi jeg holder op med at skrive. I slipper ikke for mig. Og jeg kommer også til at skrive og fortsætte med at skrive spænding. Det var godt. Simpelthen bare hen i et lidt andet univers. I hvert fald et stykke tid. Så må vi se. Og det er første gang, Katrine har sagt det, så det er I de første, der hører det. Ja. Det er breaking. Ja, det er nemlig det. Breaking news på Horsens Bibliotek. Så kommer I også til at snøfte lidt, når I læser slutningen. Ja, så nu forstår I, hvorfor jeg tudede, måske. Ja. Fordi det var jo ligesom også et farvel. Ja. Eller på gensyn. Og jeg bliver faktisk stadig rørt. Ja. Nu skal vi videre. Nå, nu skal vi have en dejlig konkurrence. Ja, det skal vi nemlig. En hurtig konkurrence. Ja, vi prøver lige et spørgsmål, som vi aftalte, at jeg stiller et spørgsmål, og hvis I tror, jeg kan svare, så rækker jeg hånden op, og så vælger jeg bare vilkårligt den hånd, jeg tror, jeg så først, og dem, der svarer rigtigt, vinder Isola, og den flotte Isola t-shirt, og den flotte Isola kop. Men det er et svært spørgsmål, så må vi se, om I kan svare. Det er for de dedikerede læsere. Helt simpelt. Ja, der sidder nogle blogger der. Hvad hedder Esters to hunde? Jeg sagde, det var svært. Ja. Ej, der bliver grublet. Google! Nej, det må man ikke. Nej. Okay, vi prøver en lidt lettere, så. Hvilken race er hendes to hunde? Nogen, der kan huske det? Er der nogen, der ved, hvem jeg er? Har læst bøger? Ej. Ja, det er jo 100 år siden. Siger du til mig, det er for længe siden? Ja, det er for længe siden. Okay. Nej, det er nogle små, grimme hunde. Hvad for noget? Nej. Nå. Hvad hedder Esters bofæl? Der var. Sådan. Vi har en vinder. Hundene er mopser. Hun har mops, og de hedder Doxa og Episteme. Og fornuft og følelse, ja, jeg sagde, det var et svært spørgsmål. Nu, det glemmer I aldrig ligesom, endnu. Vi var i... ja. Tusind tak, fordi du kom og fortalte om den. Og tak for I kan godt glæde jer til at læse Isola, som er den sidste. Forløbig sidste. Ja. Og Katrine skal mange ting i dag, fordi der er masse pres omkring bogen, men hun signerer, hvis der er nogen, der har en bog, eller en af de tidligere bøger. Ja, du har. Ja, du har. Nede i Urskoven Bog og Idé, og jeg er sikker på, at en af mine kolleger fra biblioteket vil vise Katrine og læserne den måde. Tusind tak, fordi du kom. Tak for det.